Hej. Tusind tak for alle jeres søde beskeder til os vedrørende ophørsudsalget. Det varmer at vide, at I er glade for os. Ophørsudsalget fortsætter jo. Og husk at bruge rabatkoden, for ellers så får I ingenting. Det er jo ikke kun søde beskeder, der har været. Der har også været mange spørgsmål og mange bekymringer. Og dem vil jeg lige prøve at tage op her og prøve at svare på. Noget, der går igen, det er jeres spørgsmål om, hvor skal vi så købe strimler. Nu bliver vi jo ved til det sidste, og det er den 31. marts, med at sælge af det, vi har. Og der er også nogen, der spørger, om vi så køber nye strimler hjem, eller nyt papir hjem, men det gør vi ikke, det må man ikke. Vi skærer det papir, vi har, og når noget er væk, så er det væk. Det er sådan, der er allerede nogle produkter, der har vi ikke fortsætter med at pakke op. I kender måske Megapack i hvid. Den kommer ikke igen, den er slut, men vi bliver ved med at lave Big Pack. Og jeg vil også lige sige, at der er også mange sjove pakninger med strimler og måske nogle kit, hvor der er den her, der for eksempel 1000 strimler i. Prøv at gå på jagt og find de strimler, I har brug for på en anden måde. Og hvis vi så tænker fremad, jamen hvor skal I så få den fra? Jamen vi slutter, men ved I hvad? Hvis vi nu kan finde nogen, der har lyst til at købe virksomheden i dele, så vil vi gerne det. Er der nogen, der har lyst til at have en lille produktion med at skære strimler og pakke dem, eller måske sælge værktøjer eller instruktioner fra vores koncept, så deler vi gerne virksomheden op i mindre bidder. Der er også mange, der spørger til videoerne, om de bliver der, og om Facebook-gruppen bliver der, osv. Der er kun at sige, altså jeg ved det ikke. Hvis der er nogen, der køber dele af virksomheden, så vil det jo ligesom naturligt høre til der. Men som det er lige nu, så ved vi bare, at vi bliver ved til sidst i marts. Og der er alligevel et godt stykke tid til. Måske sker der mirakler. Og i den forbindelse, så har vi solgt rettighederne til at producere og sælge vores fantastiske lim. Og det er faktisk en, I kender. Hej. Hej, Anne. Hej. Det er jo dig. Det er det nemlig. Så I skal ikke være så nervøse. Cirka fra januar 2023, så kan I købe det på min hjemmeside, der hedder www.hanneolesen.dk. Er det ikke bare dejligt? Da vi nu har solgt rettighederne til dig, Hanne, Ja. så er limen jo ikke med i 10% mere. Så den er oppe på normal pris igen. Så, men jeg ved, der er mange, der bliver glade for, at de kan få den der. Ja. Og vi håber, at vi kan fortælle andre solstrålehistorier senere. Vi har alligevel, hvad har vi? 5 måneder? Ja, 5 måneder endnu. Ja, måske lykkes det.